Her er det Lolland Falsters lokal-tv, TVM, som melder sig på anden pinsedag. Og vi starter med at kigge tilbage til grundlovsdag i lørdags. Vi er nået til dagens hovedtaler. Jeg ved godt, at der jo er mange grundlovsarrangementer og grundlovstaler på en dag, som i dag hvert år, men på en eller anden måde er dagen blevet for de få udvalgte. For sådan nogle politikere som mig. Det var den lokale borgmester for Guldborgsund Kommune, Simon Hansen, som var taler. Der var også musikalsk underholdning og en rigtig god stemning i det dejlige sommervejr. Også i Maribo nød man det gode sommervejr i lørdags. Vi ses den 14. til 17. juli. Hvor der blev budt på gratis morgenmad på torvet. Det var meget på Jazzfestival, som præsenterede deres program. I Nakskov var der cykelløb for de mindste, børneturen, som optakt til Tour de France. Og tilbage i Maribo blev der holdt festival. Jeg har lovet at sige velkommen til magisk eftermiddag her i Maribo. Til alle gamle og nye elever, hekse og troldmænd, og til de mange muglere, der også har sneget sig til at være med, selvom de jo ingenting forstår. Magisk Festival er vendt tilbage, og der var masser af deltagere. Det var borgmester Holger Skov Rasmussen, som holdt åbningstalen. Og en af de helt store arrangementer hen over pinsen var også pinselørdag i Nakskov. Nakskov Open Air med en masse lokale og nationale solister. Blandt andet Mille, som har deltaget i X-Factor. Og TVM stod for TV-dækningen til storskærm. Og det billede, der ryger ud på storskærm, det er det, vi har kørende heroppe i højre side. Det er altså nu reklamen, der kører. De cirka 2500 betalende gæster kunne også opleve Dodo and the Dodos, De Herren, Hjalmar, Casey og DAD. Og det hele sluttede af med et flot festfyrværkeri. Og så er det på torsdag, at der er premiere på Nykøbing Falster-revyen. Og det har været et hektisk forløb med prøverne indtil nu. Fredag og lørdag blev der for tredje gang afviklet madens folkemøde på Midtlolland. TVM var med fra starten, da de mange gæster ankom, og der blev holdt velkomsttaler. Når man er formand, så får man lov til at tage ordet først, for hurtigt at give det videre til nogle andre. Vi hører et uddrag af talerne fra formanden, fra viceborgmesteren i Lolland Kommune og Guldborgsunds borgmester. Og derudover hører vi også Heino Knudsen, som er regionsrådsformand. Efter nyhederne får vi TVM-gæsten i studiet. Det er Sten Frederiksen, der er direktør på Sosu-skolen i Nykøbing. Og han fortæller om samarbejdet med de andre institutioner i Nykøbing, og blandt andet også, at man har været med til at skaffe fængselsbetjentuddannelsen til Nykøbing. Det har også været et langt sejt træk at skaffe nye studerende til Sosu-skolen, og der er et stort behov for uddannede inden for ældreområdet. Det er også på Sosu-skolen, at 10. klassecentret er blevet etableret. Ambitionen med det har jo været, at det er, at vi gerne vil gøre 10. klasse til starten på en ungdomsuddannelse, mere end det, som det har været hidtil, afslutningen på et folkeskoleforløb. Rigtig god fornøjelse. Det her er TVM-nyt med de lokale nyheder fra Lolland og Falster. Vi starter op på Højskolen Marieløst, hvor man markerede grundlovsdag i lørdags. Der var musik og underholdning for de mange fremmødte. Det var forstanderen fra Højskolen Marieløst, der bød velkommen. Velkommen alle sammen til grundlovsmødet her på Højskolen. Det er en fornøjelse at se, hvor mange der er mødt frem på sådan en smuk solrigs dag som i dag. Vi er nået til dagens hovedtaler, og vi har i år valgt at invitere Guldborgsunds borgmester Simon Hansen. Han er ny på posten, og hans tanker om, hvad demokratiet og folkestyret er for en størrelse,
er derfor rigtig spændende at få foldet ud på en grundlovsdag som denne. Jeg ved godt, at der jo er mange grundlovsarrangementer og grundlovstaler på en dag, som i dag hvert år, men på en eller anden måde er dagen blevet for de få udvalgte, for sådan nogle politikere som mig, sådan nogle som jer, der trods dagens sådan lidt stedmoderlige behandling, synes, den er vigtig at fejre. I min optik er grundlovsdagen den allervigtigste mærkedag, vi har i Danmark, og det tætteste, vi kommer på Danmarks nationaldag. Nationalfølelsen er i de senere år blevet forbundet med noget negativt. Det synes jeg er synd. For der er intet i vejen med at være stolt af sit land. Der er intet i vejen med at være stolt af vores lands grundlæggende værdier. På onsdag viser vi mere fra Grundlovsdag på Højskolen Marielyst. Nu skal vi med til morgenbord i Maribo. Det var i lørdags, at Maribo Handel sammen med Maribo Jazz Festival bød på morgenbrød og kaffe. Vi ses den 14. til 17. juli 2022. Tak skal I have. Anledningen var, at Maribo Jazz Festival præsenterede deres program og årets plakat. Og ved samme lejlighed uddelte Maribo Handel ved formand Birger Christensen præmier. Det er gul serie. Den her serie A, og det er nummer 56. Maribo Jazz Festival finder sted i centrum af Maribo fra den 14. til den 17. juli. På maribojazz.dk kan man se det omfattende program, og det er også der, man kan bestille billetter. Det er nok ikke forbigået mange, at Tour de France snart løber af stablen, og endda med en etape i Danmark. Og i øjeblikket bliver der faktisk kørt børneture. Forleden foregik det i Nakskov. Det var ganske simpelt. Det var DCU, der startede med at arrangere det sidste år, eller spurgte, om vi ville være med. Og der så jeg det som en stor mulighed i at få noget til byen og få aktiveret vores børn i byen og få gjort interesse for cykelsporten i Nakskov. Kom ikke til mig, jeg har ikke. Det er frisk, du kommer. Det var gratis at deltage i børneturen. Og mange børn var der også mødt op med deres forældre for at blive tilmeldt. Det her det er jo en slags Tour de France på børnesprog. Kommunen og alle os i udvalget synes virkelig, at det er oversejt, at de er så mange børn og unge, der er kommet for at være med. Først så lærer vi faktisk at gå, og så lærer vi at cykle, og vi glemmer det faktisk aldrig nogensinde. Men en af de ting, vi stadig skal træne, også hele livet, det er at være sikre i trafikken. Pas på os selv og på de andre. Og jo mere vi cykler, desto bedre og mere sikkert bevæger vi os rundt i trafikken. Så med det her arrangement håber jeg også, at I husker mor og far på, at det ikke altid er godt at blive kørt og hentet fra skolen for eksempel. Mor og far gjorde det faktisk selv, da de var små. Så skulle vi ikke lige sådan sammen aftale, at I en gang imellem derhjemme siger, mor og far, skal vi ikke cykle i dag? 2022. Det foregik rundt om i Nakskovs gader, hvor der var spærret af for trafikken. Er der andre på Lolland Falster, der har lyst til at deltage i Børnetour de France, så kan vi fortælle, at på lørdag den 11. juni kommer løbet også til Nykøbing Falster med start fra Lilletorv kl. 13. Fredag den 3. juni blev der afholdt Magisk Festival i centrum af Maribo. Det var Lolland Bibliotekerne, der sammen med Lolland Musikskole og Maribo Handel stod for arrangementet. Jeg har lovet at sige velkommen til Magisk Eftermiddag her i Maribo. Til alle gamle og nye elever, hekse og troldmænd, og til de mange muglere,
der også har sneget sig til at være med, selvom de jo ingenting forstår. Inden længe så har den store fordelingsceremoni af den i gang, og jeg er nok ikke den eneste, der er spændt på, hvordan det kommer til at spænde af. Har vi mon den næste Lord Voldemort i blandt os på Slytherin-kollegiet? Eller hvis vi er heldige, også den næste store Gryffindor-troldmand klar til at trække sværet op af hatten og bringe balance i universet igen? Og som borgmester for magi, så er jeg ikke i tvivl om, at det nok skal blive en festlig eftermiddag, hvor der bliver plads til både polyjuice, sove- og hukommelseselixier, tryllestav af fønixfjer og enhjørningehår, og selvfølgelig den store skrigekonkurrence, for hvem kan skrige højere end Mandrake. Og selvom det selvfølgelig bare er for sjov, så vil jeg også lige komme med en lille advarsel. Pas på derude, oppe i Diagonalstræde eller Østergade, kan man for eksempel se en levende ugle, og man ved aldrig, hvornår den kommer forbi med en skråler. Og selvom den store pythonslange fra Krokodilso nok er i bure lige nu, så ved vi alle, at den onde Nagini meget let kan slippe ud. Og lige som Argo, kan den ikke bare nedlægge jer, men også jeres sikkert skrækslagende møder. Der er masser at tage sig til, med kreative værksteder, workshops, musik og meget andet. Og inden jeg flyver afsted på min nye Nimbus 2022 kost, så vil jeg gerne sige tak til de mange, der har lagt et stort arbejde for at få dagens aktiviteter og univers op at stå. Jeg ved, at der er blevet leveret, og at I har leveret en kæmpe indsats, og det er den slags, der er med til at gøre vores by og kommunen festlig og levende. Jeg vil ønske jer alle en fornøjelig eftermiddag med besværgelser, tryllestøv og magi. Pas godt på hinanden og stå sammen mod det onde, så skal det nok gå alt sammen. Og nu ikke tid til mere snak, for selvom meget her i dag er anderledes end normalt, så er der altså ingen, der har opfundet en vaskeægte tidsvender til mig nu. Så hvis vi skal nå det hele, så skal vi ud og i gang. Tak for ordet, og have en rigtig fornøjelig eftermiddag. I løbet af pinsedagene er der sket utroligt meget på Lolland Falster. Musikalske arrangementer og festivaler har fundet sted spredt ud over begge øer. Og i Nakskov gik det løs pinselørdag. Fra middag åbnede man dørene til parkeringspladsen ved Nakskov Idrætscenter, der skulle være Nakskov Open Air. Det er lørdag den 4. juni, og til hvem er taget til Nakskov? Vi skal være med til Nakskov Open Air. Vi skal blandt andet stå for videodækningen til storskærm, og samtidig skal vi også rundt og prøve at fange lidt af stemningen her i løbet af de næste mange timer. Det er stilhed før stormen. Her klokken 14 starter man op med Dodo and the Dodos, men allerede klokken 13 går man i gang ned bag mig i den anden ende af pladsen i det store telt, som Radio Sydhavsøerne er stillet op, hvor der er flere forskellige DJ's, der skal underholde. Der kommer også forskellige lokale kunstnere, blandt andet Mille, som deltog i X-Factor. Hun skal også spille her senere på dagen. Men ellers er det på den store scene, at det kommer til at gå løs. Først med Dodo and the Dodos. Senere kommer U2, kopibandet De Herren. Vi skal også høre Hjalmar, og så slutter jeg med en kanonkoncert i aften med DAD. Allerede nu er man i fuld gang med at gøre klar på scenen med kulisser, instrumenter osv. til de mange kunstnere, og publikum er lige begyndt at blive lukket ind. Så vi vil jo være med her i løbet af hele dagen og prøve at fange stemningen her ved Nakskov Open Air. Det, der sker nu, det er, at vi også skal have en drone i luften, så vi har hele 8 kameraer på til live-dækningen af den her event i Nakskov, Nakskov Open Air. Det er jo sådan så, at vi jo altså skal sende vores live tv-signal, som vi jo sidder og mixer i den her vogn, som vi har stående her. Og det bliver altså sendt direkte op til de store skærme, vi ser bagsiden af her. Og det kommer altså til at gå løs her fra klokken 14. Men nu skal vi lige have lavet en test med dronen også.
som altså også skal indgå i det her setup. Det er Nakskov Idrætscenter, som står i spidsen for arrangementet sammen med en masse frivillige og sponsorer. Og det er første gang arrangementet bliver afviklet. Man håber, at arrangementet hviler i sig selv, så det kan vende tilbage til næste år. Her har vi så kigget ind i vores OB-vogn, hvor vi jo altså sidder og skal mixe de her kamerasignaler, som vi får ind fra de indtil videre fem kameraer, der er tændt. Der kommer to til på, plus vi har reklamerne kørende, det vil sige, at der er 8 indgang, og så har vi også dronen, som vi kan mixe ind undervejs. Og det billede, der ryger ud på storskærmen, det er det, vi har kørende heroppe i højre side. Det er altså nu reklamen, der kører, men vi kan jo lige hurtigt klippe over og se. Der har vi jo klip fra scenen fra kamera 1, kamera 2, kamera 3, og så kører næste ud af. Det er et robotkamera, vi har op i toppen af scenen, hvor vi kan tage nærbilleder af musikerne på bagsiden. Og så har vi også nede fra midten af pladsen op mod scenen, og der har vi så også et ekstra robotkamera, som vi kan tænde lige nu, som sender trådløst. Og så har vi et sidste kamera, som er helt nede i den anden ende, nede fra Radio Sydhavsøernes telt, som jo altså er det, som der skal køre underholdning i løbet af dagen med forskellige lokale DJ's og så forskellige kunstnere, blandt andet Mille kommer her og spiller på et tidspunkt. Da klokken blev 14, gik det første bands på den store scene, og det var Dodo and the Dodos. Men når jeg siger, penge kommer I hen til mig. Bandet Dodo and the Dodos har eksisteret siden 80'erne, men tager altså stadig ud og spille for fulde huse. Og publikum tog også godt imod bandet. Det næste band på den store scene har opnået kultstatus, selvom det ikke er et originalt band på den måde at forstå, at de har skrevet deres musik selv. Det er nemlig kopibandet De Herren, som spiller YouTube-musik. Men gør det så godt, så hvis man lukker øjnene, kan man ikke høre forskel. Efter at Hjalmar og Casey også havde optrådt, gjorde man klar til det helt store udstyrstykke. Det er DAID, som jo har store kulisse- og udstyrsarrangement med, og det er det, vi er gør klar til nu. Og vi kan jo lige prøve at kigge en gang herop, hvis vi lige skal se. Det danske band DAID, der har eksisteret i mere end 40 år, har deres eget sceneshow med kulisser og blandt andet en hel karusel, der bliver opbygget omkring trommesættet. Og da først koncerten gik i gang, drejede trommesættet rundt. Bag scenen kan man også se, hvor meget det kræver for at lave sådan et show. Flere store lastbiler med udstyr, en separat generator for at lave strøm nok og masser af medhjælpere. Og så er vi på med det 8. kamera, som jo altså så er dronen, der filmer og live på storskærmen i øjeblikket. Vi kan høre, hvordan folk de jubler herude. Og synes, det er skægt, at det er også på storskærmen. Og klokken den er altså 22.03, så DAID går på lige straks. Vi må ikke vise levende video fra selve koncerten, men vi har lavet en masse stillbilleder, som du her kan se. Hele den 12 timer lange festival sluttede af med et fantastisk festfyrværkeri over Nakskov.
Nu er der ikke længe til premieren på Nykøbing Falster-revyen, for det er nemlig på torsdag. Forleden talte vi med Mikke Pless om udvælgelse af numre. Vi har for meget stof. Vi skal ned på 24-25 tekster. Så begynder vi så at sige, godt, kill your darlings kalder vi dem. Altså, vi bliver nødt til at skære nogle numre, for alle de 40 eller 35 numre, vi har nu, kan vi rigtig godt lide. Så derfor kalder man det kill your darlings. Altså, vi skal simpelthen skære nogle fra, vi rigtig godt kan lide, og så skal vi stå tilbage med den bunke, som vi tror på er årets revy i Nykøbing. Det her er billeder af kulisserne, da de ikke var helt færdige. Men nu er man blevet færdig, for rent faktisk har man i dag forpremiere på forestillingen for pensionister, der har købt billetter til nedsat pris. Og de næste par dage spiller forestillingen også, og så er det altså på torsdag, det går løs, hvor man altså har mulighed for at kan file lidt på numrene, hvis ikke de virker eller er for lange. Det får vi at se, når TVM tager til premiere på torsdag. Det kan du se meget mere om i vores udsendelse næste mandag. Fredag og lørdag fandt Madens Folkemøde sted på Engestofte Gods på Midtlolland. TVM var med fredag morgen, lige før man åbnede op. Og der var travlhed i de mange boder for at være klar, nu publikum blev lukket ind. Bare lige det på jorden. El står for lys. Dem, der ikke står ude for det chokolade. Det er cookies, så det er også her. Det er tredje gang, at Madens Folkemøde finder sted på Midtlolland, og den plejer at være velbesøgt. Alverdens fødevarer, primært med lokal baggrund, bliver præsenteret ved de mange boder. Og nu var man klar til at åbne. Porten blev åbnet ind til det store parkeringsareal. Så vi står faktisk på stikker i de to dage her, hvor det er. Så, og vi får selvfølgelig en lille skilling for det, men, og det går jo til, som Lions jo altid gør, til gode formål, hvor vi støtter rundt omkring i verden, men også lokalt. Og nogle af os, der er frivillige her, har jo fast arbejde, så vi har taget fri dage for at tjene mindre, end vi kunne gøre på vores arbejde. Sådan er det, ja. Og de fleste mennesker, de er søde og rare og kommer med et smil til os. Det har generelt i år været svært at skaffe frivillige, men på Madens Folkemøde har man fået det antal, der skulle bruges. Og nu var man klar til åbningstalerne. Når man er formand, så får man lov til at tage ordet først, for hurtigt at give det videre til nogle andre. Jeg arbejdede i 10 måneder på at skabe det her folkemøde. For Region Sjælland, og ikke mindst for den del af Region Sjælland, som omfatter Lolland-Falster og Sydsjælland, så har vi et kæmpe fokus på at se, hvordan kan vi i virkeligheden som region, 840.000 borgere cirka i Region Sjælland, være med til at løfte hele vores område på erhvervssiden, på borgersiden. Hvordan kan vi grundlæggende, kan man kort fortalt sige, det handler om at skabe en region, hvor det er godt at bo, det er godt at leve, og hvor det også er godt at drive sin virksomhed. Og jeg synes egentlig, at Kasper han har svaret på det allerede i sin indledning, fordi vi står med nogle unikke muligheder på en grøn omstilling i Region Sjælland. Vi står med nogle unikke muligheder på hele fødevareområdet, fordi vi har blandt andet noget af verdens bedste landbrugsjord. Vi står faktisk med nogle helt unikke muligheder for fremtiden, så det gælder om at vi retter ryggen og er stolte. Så tusind tak, og så bliver jeg bare glad, når jeg kommer, og det brænder med mennesker allerede, og der bliver nogle festlige dage, så tusind tak for at være med her, og i virkeligheden tillykke til os alle sammen med det her arrangement. Ja, det er faktisk første gang, jeg er her på Madens Folkemøde, hvilket jo egentlig er for dårligt, fordi jeg kan faktisk rigtig godt lide mad. Så det burde jeg jo nok have været noget før. Vi er i Guldborgsund Kommune rigtig stolte over, at vi kan få lov at være med til at bidrage til Madens Folkemøde. Og også meget stolte over, at der er nogen, der fandt på, at det var her på Lolland med de smukke Maribosøer, at man skulle have Danmarks Madens Folkemøde. Kan du ikke fortælle mig, hvad er din forbindelse til fødevarene og den her del af landet, og hvad er det, du mener? Altså, jeg synes, du holder dig bedre end os andre. Og hvad er det, du synes, vi skal kunne i fremtiden her? Ja, tak for det. Og det er jo altid rart at komme efter alle de andre, fordi så har de jo sagt alle de klogeste ord. Men jeg har da alligevel lidt input. Og jeg kærer alle, og det er korrekt. Henrik Jakobsen hedder jeg fra Lolland Kommune, hvor jeg har den store ære at være med i dag som viceborgmester. Jeg vil gerne byde alle rigtig hjerteligt velkommen til Lolland, til Engstofte Gods, til Madens Folkemøde. Vi er stolte over, at vi kan lægge jord til et så stort, flot og vigtigt arrangement, som netop Madens Folkemøde er. Mad er livsvigtigt for os mennesker på mange planer. Og i takt med, at samfundet har udviklet sig, vi har udviklet os,
er mad gået fra primært at være noget, vi har indtaget for at overleve, til at være noget, vi sætter pris på, stiller krav til. Noget, vi gerne vil have, bliver en oplevelse. Noget, der giver os en nydelse og en fortælling. Og mad er blevet en central del af Lollands identitet. Vi er kendt for vores fede muld, gunstigt klima, en lang tradition for at producere fødevarer af en høj kvalitet. Og vi er stolte af vores råvarer. Vi har et løbende stort fokus på at udvikle vores fødevareproduktion. Tænke i nye muligheder, råvarer, afgrøder, der kan give nye madoplevelser. Vi er kendt for at stå sammen på tværs, for i fællesskab at understøtte mad og fødevarer som en vigtig del af vores kultur og samfund her på Lolland. Og jeg tror, vi begge to husker de første bestyrelsesmøder, hvor bølgerne gik højt. Hvad skulle det være? Skulle det være de grønne, de blå, de tykke eller de tynde, eller økologerne, eller konventionelle? Og det skønne er, at det skal jo være det hele. Der skal være plads til os alle sammen. Men fra Landbrug og Fødevares side, som jo er en af hovedsponsorerne bag Mads Folkeved, så vil jeg sige, at når man dyrker 62% af Danmarks jord, som vores medlemmer jo gør, så har man, jeg vil sige røven i klaskehøjden, men så har man også en forpligtelse i at deltage i folkemøderne, og det har vi gjort, Landbrug og Fødevarer, siden de første spadestik i Allinge, kunne vi jo se, at folkemøder, de kan noget. Skuldrene sænkes, når man har jordforbindelse, som vi har nu, græs under fødderne, tæt på fadelsanlægget, så sker der noget. Vi er fri for hangeren og navneskiltene, som vi har i konferencecentrene. Vi får en helt anden dialog og debat. Og selvom vi i dag kun er en brøkdel, der ernærer os i og af landbruget, så er marken og alt det, den hører til, der hører til, stadig grundlag for vores selvforståelse. Og det ikke er 5 stjerner. Men velkommen til Madens Folkemøde. Ha' det rigtig godt. Og så var Madens Folkemøde skudt i gang, og igen blev det en kæmpe succes. Masser besøgte markedet fredag og lørdag og fik en smagsprøve og en oplevelse med hjem. Og dermed slutter vi TVM-nyhederne for i dag. Vi fortsætter med TVM-gæsten, som i denne uge er direktøren fra SOSU-skolen i Nykøbing. Nu skal vi præsentere TVM-gæsten i denne uge. Det er direktøren for SOSU-skolen i Nykøbing, Sten Frederiksen. Vi har fået Sten Frederiksen på besøg her i studiet. Han er direktør for SOSU i Nykøbing Falster. Omkring 30 år tilbage, der erstattede social- og sundhedshjælperuddannelsen og social- og sundhedsassistentuddannelsen den daværende hjemmehjælperuddannelse. Dengang blev SOSU-skolen udskilt fra sygeplejeskolen, og det var Birgit Højmand Larsen, der i mange år var direktør, hvem nogen måske erindrer. Så gav hun stafetten videre til Jeppe Rosengård Poulsen, og i dag er det dig, Sten Frederiksen, der sidder i stolen. Allerførst vil du fortælle lidt om dig selv. Ja da. Det er nu ikke, fordi det er så meget at fortælle endda, synes jeg. Jeg betragter mig selv som en relativt gennemsnitlig mand midt i livet. Det er jeg glad for. Jeg har en familie, 2 børn og en dejlig kone, bor i Nykøbing. 2 bonusbørn. Og så er jeg jo så heldig at have, hvad der for mig er byens bedste job. Ja, fordi hvad er det egentlig, der driver dig i dit arbejde? Jeg tror egentlig, det er det samme, som der driver alle på Social- og Sundhedsskolen i Nykøbing. Nemlig, at der vi er i det, vi selv synes er den gode sags tjeneste. Hvis man sådan trækker det op på den store klinge, kan man jo sige, at det at uddanne social- og sundhedshjælper og social- og sundhedsassistenter, pædagogiske assistenter, det er det, vi gør på vores skole, er et vigtigt bidrag til velfærdssamfundet. Det er svært at forestille sig, hvordan vores ældresektor, hvordan dagtilbud, det specialiserede børne- og voksentilbud kan hænge sammen, hvis ikke der var de her dygtige mennesker. Samtidig så kan vi også bare se, at det at uddanne, det er enormt motiverende, fordi
altså udover det er, at vi gør noget, der, som vi synes er rigtig vigtigt samfundsmæssigt, så er det også bare en indre rejse altså for vores elever. Det, der sker, når man uddanner sig, er, at man bliver klogere på livet og sig selv. Og på den måde, så kan vi jo se, at vores elever vokser i takt med, at de kommer igennem deres uddannelsesforløb. Og det er da helt fantastisk at være med til. Ja, fordi mit næste spørgsmål var egentlig, hvad er det, der er specielt tiltrak dig ved at være leder for sundhedsuddannelserne? Ja. Jeg var så heldig, at jeg havde siddet i bestyrelsen for skolen, inden jeg blev direktør her for cirka 3 år siden. Så jeg kendte jo lidt til skolen på forhånd, og vidste, at det var en fantastisk god skole, veldrevet og med engagerede medarbejdere, med nogle elever, som brænder for det, som de skal ud og gøre for nogle andre. Og jeg tror egentlig, det er meget det, som sådan, den der cocktail, som altså gør, at jeg føler mig meget privilegeret, at vi har vi har en skole med nogle medarbejdere og nogle elever, som rigtig gerne vil det her. Både fordi de synes, det er vigtigt altså, at lære noget om osv., men først og fremmest fordi de kan se, at det gør noget godt for andre. Og det er faktisk ret fedt at være med til. Mm. Så hvad var det for en skole, du kom til der i 2019? Ja, altså det var jo lige inden corona, og det er sådan lidt før og efter. Inden corona, kan man sige, der altså, ja, på mange måder ligner det selvfølgelig stadig sig selv, men det var en skole, som var og er, synes vi, en rigtig god skole, men hvor vi selvfølgelig også rigtig gerne vil sætte gang i flere aktiviteter. Vi er ligesom resten af landets social- og sundhedsskoler udfordret af flere ting. Først og fremmest, at vi, altså vores elever, for mange af vores elever, gennemfører ikke deres uddannelse. Og det er der mange forskellige grunde til. Og det er katastrofalt, fordi vi kan se, at der er mangel på dem derude. Både dem, der har en sundhedsretning, og dem, der arbejder mod det pædagogiske felt. Altså det man sådan lidt kunne sige, sådan, hvis man stiller lidt op, det er, at hvis alle bare gennemførte deres uddannelse, så var der egentlig ikke mangel på dem i den anden ende. Det ved vi godt, ikke alle gør, så derfor arbejder vi selvfølgelig også rigtig indgående med rekruttering. Og det har vi arbejdet med de sidste 3 år, og egentlig også før jeg landede på skolen. Ja, fordi du kommer fra Absalon og har haft med uddannelsesledelse at gøre før, så hvad er det for nogle erfaringer, du trækker på derfra? Der har I måske også haft udfordringer med fastholdelse og rekruttering. Det har man også på flere af de uddannelser, som Absalon driver, det er rigtigt. Altså, det handler rigtig meget om god undervisning. Altså det er jo kernen i det, som vi gør. Men det handler også om andre ting. Det handler også om at kunne støtte eleverne, når de har brug for det. Rigtig mange af vores elever, de klarer sig drønt godt og suser lige igennem. Og så er der nogle af vores elever, der har brug for en ekstra hånd. Og det kan være på grund af ting som ordblindhed, eller fordi det er en del år siden, de sidst gik i skole. Det er sådan, at sådan, 2/3 af vores elever faktisk er over 25 år. De kommer med meget blandede erfaringer. For nogen var det at gå i skole ikke til sådan den store succesoplevelse. Og der har vi selvfølgelig en opgave i at gøre det til noget, der er rigtig rart og godt. Man kan sige, altså sådan, altså vores opgave er jo at få endnu flere til at gennemføre og blive endnu bedre. Det vi kan se, det er, at der er brug for flere hænder, og der er brug for nogle hænder, der kan noget mere. Altså, det, som man for eksempel som social- og sundhedsassistent og hjælper kommer ud til, bliver mere og mere kompliceret. Fordi det så bliver vi ældre, og det betyder, at vi får flere diagnoser. Og altså, man skal kunne mere, når man kommer ud med de her uddannelsesbaggrunde, end man skulle kunne tidligere. Så arbejdet er blevet mere komplekst, kan man sige? Ja, det kan man sige. Ikke? Altså, så hvad skal man sige, samtidig med, at vi jo egentlig beder vores elever om at skulle kunne mere, ikke? Så er uddannelsen ikke blevet længere. Så vores opgave er sådan set blevet lidt mere svær og sådan bare lige at løse. Men jo ikke andet end, at det skal vi bare lykkes med. Og det er vi også godt i gang med. Ja. Jeg vil egentlig spørge dig om, hvad der stod øverst på din ambitionsliste, da du kom. Og jeg ved ikke, om det her er svaret jo, på det. Det er det egentlig. Men også at fastholde alt det gode, som skolen står for at gøre. Mm. Altså, jeg har egentlig altid opfattet Nykøbing Falster som en vigtig medspiller i lokalsamfundet. Vi er der først og fremmest, fordi vi skal uddanne nogle elever til et arbejdsmarked, der har brændende brug for dem. Men samtidig så er vi jo også med til at skabe noget udvikling, både gennem det, vi gør, men også ved de partnerskaber, som vi indgår i. Vi er sådan en skole, der hellere vil sige ja end nej. Mm. Altså, at være med til at skabe udvikling, også lokalt, hvis vi kan ligesom være med til at skubbe på nogle ting, så vil vi rigtig gerne gøre det, fordi vi tror, at vi som uddannelsesinstitution er en vigtig aktør i det at løfte
kompetenceniveau, altså man kan jo sige at arbejde for vækst og velstand til Lolland Falster. Mm. Ja. Nu snakker du om alle de her partnerskaber og sådan noget, for det er jo sådan, at SOSU i Nykøbing Falster faktisk har en historie, hvor de har været tæt på at fusionere med SOSU Sjælland. Kan vi jo godt sige, at det ligger nogle år tilbage, så har der været noget samarbejde med selv for sådan. Ja. Men I er stadigvæk en forholdsvis lille eller mindre, kan man vel godt sige, uddannelsesinstitution. Hvad er det, sådan en mindre uddannelsesinstitution kan, som store ikke kan, synes du? Det er i hvert fald nogle andre ting. Jeg vil sige, at vi er jo i Nykøbing, det er der, vi har vores hovedskole. Så har vi to uddannelsesstationer, en i Nakskov og en i Vordingborg. Og det gør vi for at dække sådan bredt i det område, som vi skal levere arbejdskraft til. Men samlet set er vi en lille skole. Vi er en af de små socioskoler i landet. Men når det kommer til de målinger, som vi sådan ligesom bliver holdt op imod, vores elevtrivelsesundersøgelse, det der er vores virksomhedstilfredshedsundersøgelse, altså der, hvor det er, at dem, som aftager vores elever, de vurderer, hvad vi kan, så ligger vi faktisk helt i top. Faktisk i top. Og det er vi enormt stolte af. Og jeg tror, det blandt andet skyldes, at vi skal ikke så meget andet. Og det er simpelthen ikke fordi, at det ikke kan være kompliceret nok at lave social- og sundhedsuddannelser. Men det er det, der er vores om. Det er det, vi skal. Vi skal lykkes med de her elever, og vi er 80 medarbejdere på skolen. Det vil sige, at der er også en nærhed omkring, både mellem elever og undervisere i det hele taget rundt om skolen. Og det at koordinere ting er for det meste ret ukompliceret. Og det er måske noget af det, som er vores fordel i forhold til lidt større organisationer. Så det er både let at koordinere internt, men måske også eksternt med de her samarbejdspartnere eller aftagere. Kan vi sige, at har I et særligt samarbejde med jeres aftagere? Ja, det vil jeg sige. Altså, jeg synes, det jeg oplever, det er, at vi har et meget tæt og tillidsfuldt samarbejde med de tre kommuner, som vi arbejder sammen med, Vordingborg, Lolland og Guldborgsund Kommune, og selvfølgelig også Region Sjælland. Det er sådan på en erhvervsskole, som en social- og sundhedsskole er, der fylder de faglige organisationer også meget, og dem har vi også et godt samarbejde med. Og det er jo tre meget forskellige kommuner og en region, der gør noget helt andet, men det er jo meget mindre komplekst end det at være en stor uddannelsesinstitution, der har rigtig mange flere kommuner eller en anden type virksomheder, for eksempel på det private, som orienterer sig mod det private arbejdsmarked, og skulle løse en opgave der i samarbejde med mange flere partnere. Mm. Så det tror jeg er noget af det, som gør livet lidt lettere for os. Ja, I har sådan en begrænset kerneydelse til omsorg. Det må man jo sige, ikke? Og så ved vi da godt, at der er nogle ting, som så også er mere besværlige, når man er en lille skole. Vi har jo ikke sådan en stor afdeling til at gøre et eller andet omkring markedsføring eller økonomi osv. Og det har vi forsøgt at løse ved at have partnerskaber med andre skoler, som på den måde ligesom kompenserer for det, som vi så ikke har en spidskompetence indenfor. Ja, fordi man kan også sige, at lige om lidt kommer alt det her velfærdsteknologi, hvis ikke det allerede er i gang. Og hvordan løser I egentlig det som lille skole? Jeg tænker, det må være på vej, eller det måske er der, og har vi egentlig været det i mange år, i forskellige former. Mm. Altså alt mulige hjælpemidler, som kan gøre livet bedre for de borgere, som vores elever skal ud og arbejde med, er selvfølgelig inddraget i vores undervisning på skolen. Samtidig så har vi også en ambition om, at vores skole i endnu højere grad skal have flere af sådan nogle velfærdsteknologiske hjælpemidler, som eleverne kan komme ind og bruge. Og det er noget af det, som vi kommer til at arbejde rigtig meget med de kommende år. Ja, for der sidder måske nogen derude og tænker, robotter? Robotter, altså spiserobotten er der sådan set allerede på skolen, og der kommer sikkert også andre robotter til. Men egentlig også digitalisering er jo noget, som vi kender i rigtig mange afskygninger generelt i samfundet. Og på ældreområdet kan det jo også have mange forskellige betydninger. Det kan jo være alt fra, at den ældre i forhold til et rehabiliteringsforløb, altså noget genoptræning, bliver instrueret via en skærm. Men det kan også være, at det er, at man som elev er ude hos en ældre, eller som hedder sådan noget, social- og sundhedsassistent eller hjælper, er ude hos en ældre, og på den måde er i dialog med nogen, som man vender og konfererer en eller anden udfordring med. Det er også eksempler på sådan en velfærdsteknologi via sådan digital, via digitalisering. Ikke? Og så har det jo bare simpelthen, den teknologiske udvikling går virkelig hurtigt inden for forskellige hjælpemidler. Altså, man kan få senge i dag, der sådan set rejser den, der nu ligger i den op, så vedkommende kan gå videre til en rollator for eksempel. Mm-hmm. Og det er jo noget af det, som jo lige pludselig sådan afløser, hvordan man lige kunne tage et løftelag ind under, som, det er jo sådan, det er måske lidt teknisk, men det er sådan noget, som vi jo ellers har undervist eleverne i. Mm-hmm.
det andet forsvinder nok ikke, men det er jo sådan nogle ting, som vi kan se frem til, ikke? At forhåbentlig gøre arbejdslivet lidt lettere for medarbejderne ude i den her sektor, samtidig med, at de jo så får mere tid til at gøre noget, der skaber mere værdi for den ældre. Mm. Men som jo så også kræver, at både hjælper og assistenter kan betjene nogle af de her digitale, ja, helt bestemt. Helt bestemt. Hvad skal man kalde det, udfordringer. Ja. Ja. Så talte du før om alle de her forskellige krav, og jeg har også hørt dig tale lidt om det her med, at vejen til SOSU, at de prøver at skabe en vej for dem, som måske enten kommer hertil fra andre lande, eller som har haft det ret svært i forhold til at komme ind på en uddannelse. Ja, det er rigtigt. Man kan sige, nu en erhvervs, altså den måde, som erhvervsuddannelserne og altså også socioskolens uddannelser er bygget op på, det er sådan, at hvis man er meget ung, så starter man med grundforløb 1. Hvis man har haft et par år siden, man gik i skole, så starter man på grundforløb 2. Det er der, hvor man lige bliver, kan man sige, sporet ind på og bliver forberedt, inden man tager hul på hovedforløbet, som så enten er i vores tilfælde mod en pædagogisk assistent, en social- og sundhedsassistent og en social- og sundhedshjælpuddannelse. Vi kan bare se, at der er rigtig mange, som har svært ved lige at hoppe ind på et grundforløb 2 af forskellige grunde. Og det kan jo for eksempel være, som du peger på, at dansk ikke er deres første mod, altså det er deres modersmål. Og det kan jo godt spænde ben for selv de bedste viljer og ambitioner om at tage sig en socio-uddannelse. Så derfor så har vi sammen med de lokale kommuner startet et forløb, som vi kalder Vejen til Socio, hvor herboende udlændinge kommer på et forberedende forløb. Det varer ca. 100 dage, 120 dage faktisk, hvor det er, at de veksler mellem at være på skolen og i praktik. På skolen der lærer de om nogle sociofaglighed, som for eksempel hygiejne, og hvordan forflytter man sig, hvordan løfter man uden at bunde i ryggen, hvem gør hvad, hvad er det for forskellige roller, hvad må man ikke, hvordan skal man tale, kommunikere sammen med kollegaer og borgere, i kombination med, at de får dansk. Rigtig meget dansk samtidig, hvor det er, at det handler om at træne dansk. Og det kan vi se, det, er, altså, det ser ud som om, at vi har fundet en nøgle her, til simpelthen at få nogle flere ud på arbejdsmarkedet og videre ud på socialuddannelserne. Ja. Er det så et samarbejde med sprogcentrene? For det har det jo været tidligere, når I har kørt den her slags kurser. Ja, det er rigtigt. Vi har jo haft nogle lignende forløb tidligere. Det her er nu faktisk ikke et samarbejde med de lokale sprogcentre. Vi samarbejder med dem på den måde, at vi, de har jo, kan man sige, været medvirkende til, at vi har kunne lykkes ved, at der er en del af de deltagere på det her forløb, som kommer fra sprog. Centrene. Men det er nu egentlig forløb, vi kører primært sammen med kommunerne, og det er ikke direkte, altså sprogskolen er ikke direkte involveret i det. Nej, men I har jo også dansk og matematiklærer og den slags, selvom det er en socioskole, ikke? Ja, fordi det, der er nogle er fag i engelsk og sådan. Ja. Det er rigtigt. Og lige præcis det her med, altså vi har kunne se, at der er kommet flere elever på skolen, der har dansk som andetsprog, og som derfor også har haft brug for noget ekstra i forhold til det her. Så vi har været heldige at rekruttere nogle rigtig dygtige undervisere også på det her område. Mm. Så kunne man forestille sig, at der måske var ukrainer om et par år, der ville det kunne man blive elever hos jer? Ja. Altså vi kan jo se, at der jo allerede er en del med en østeuropæisk baggrund, som faktisk kommer på det her forberedende forløb, som vi kalder Vejen til Socio, målrettet tosproget. Og man kunne jo meget vel forestille sig, at hvis det ulykkeligt skulle ske, at den her krig i Ukraine fortsætter, og at de flygtninge, der så er kommet til Danmark fra Ukraine, derfor ikke kan tage tilbage, at vi så en del af dem, det behøver nu, sagde du 2 år, så lang tid er jeg ikke sikker på, at der nødvendigvis går, men altså, at der vil i hvert fald være en del af dem, der orienterer sig mod socioområdet. Så I har et rigtig godt samarbejde med aftager. I har rigtig meget gang i det her med, hvordan får vi eleverne ind. Og I har jo sådan set også gang i noget omkring 10. klasse, fordi sidste år så flyttede 10. klassecentret fra Sofieskolen og til SOSU og til SELF. Jeg ved ikke helt, hvordan det sådan geografisk er. Er de alle sammen hos jer, eller er de delt mellem SELF og SOSU, eller hvordan? Ja, altså det er jo et samarbejde, vi har med erhvervsskolen SELF. Et rigtig godt samarbejde, vi har. Og egentlig så ligger 10. klasse, det nye 10. klasse center, som vi kalder for Guld T, på SELF, på Merkurs Plads, et dejligt centralt sted, som er under 100 meter væk fra socioskolen, og altså en del, kan man sige, af et ungdomsuddannelsesmiljø.
ambitionen med det har jo været, at det er, at vi gerne vil gøre 10. klasse til starten på en ungdomsuddannelse mere end det, som det har været hidtil, afslutningen på et folkeskoleforløb. Ja, fordi jeg sidder også og tænker, hvad er det, I kan tilbyde, som der ikke er mulighed for på en kommuneskole? Ja. Og jeg tror meget af det, som vi kan gøre, er jo er noget andet, og meget af det samme. Mit indtryk af det tidligere 10. klasses tilbud i Guldborgsund Kommune var, at det var rigtig godt. Det, som jeg tror, vi har mulighed for via de rammer, vi har, er noget lidt andet. Det er blandt andet via de faglokaler, vi har. Så har vi mulighed for at invitere, ja, det er måske lidt forkert sagt, invitere, for det er jo en del af undervisningen. Mm. Så at lægge en del af undervisningen i nogle faglokaler, altså nogle rammer, hvor vi for eksempel, hvis vi er over på socioskolen, arbejder med, altså, hvordan arbejder, altså, hvad er kroppen, biologi, på en måde, der bliver meget konkret, og det bliver meget sådan hænderne på. Det er jo det, vi gør på erhvervsskolerne. Vi er meget praksisorienteret og meget praksisnære på den måde, at det er noget med at gøre noget rigtig ofte, sådan lidt mere, man kalder det taktilt, hedder det på uddannelsessprog, ikke? Hvor det er, at vi kan se, at det er der nogle elever, som bare trives med. Og det er jo ikke i modsætning til noget andet eller en bog, men det er jo bare en ekstra mulighed for ligesom at få nogle unge sporet ind på nogle uddannelser, og måske også få afklaret dem om, hvorvidt det er, sådan, er det rigtige valg at blive smed, socio, læse videre på, altså tage en ungdomsuddannelse på et gymnasialt niveau. Så samtidig med, at man læser 10. klasse, så kan man så blive afklaret i forhold til, er en eller anden form for erhvervsuddannelse noget for mig? Men hvad hvis nu jeg ved, at jeg ikke vil det? Hvad hvis nu jeg ved, at jeg skal have 10. klasse, men jeg vil gerne læse videre? Og kan man så passe ind? På, selvfølgelig, fordi det er der jo rigtig mange, der gør. Ja. Og det kan vi jo se sådan fra de elever, der har været på, det er jo første år, vi har kørt i år, og dermed så har vi ikke så meget erfaringsgrundlag. Men det vi kan se, det er, at de elever, som har taget 10. klasse, at en stor del af dem sådan set går videre på uddannelser med X, altså HTX, altså STX eller HHX. Så der er ikke, altså, og det skal de jo også rustes til. Vores ambition er ikke bare at få unge, flere unge ind på erhvervsuddannelse, det er at få afklaret flere unge, få flere unge i uddannelse. Og ja, meget gerne på en erhvervsuddannelse, men altså, vi er jo ikke sat i verden. Team Politi er ikke sat i verden, fordi det er, at den skal gøre noget godt for erhvervsskolerne. Den er sat i verden, fordi den skal gøre noget godt for de unge. Mm. Og hvis de vil en gymnasial vej, uanset om det er en HHX, HTX eller STX, så skal de jo have alt muligt medvind til det. Mm. Og nu er det jo nævnt 3X'er, der er jo også EUX. Er der ikke det her nu? Det er korrekt. Den er meget vigtig. Den har vi så desværre ikke lige haft mulighed for at oprette i år på socioskolen. Der ikke har været søgning til den. Jeg har den på selv. Det er rigtigt. Det er godt, du sagde det. Og det kan være, at du lige vil fortælle, hvad det er. Jamen, jeg er ikke sikker på, at alle ved det. Nej, det er også en relativt ny konstruktion. Ja. EUX er en kombination mellem det at tage en erhvervsuddannelse og tage en gymnasialuddannelse. Var 4 år i modsætning til en normal gymnasial uddannelse, der var 3. Til gengæld så får man så en håndværksmæssig uddannelse oven i købet. Det vil sige, at man får det, man får med det gymnasiale, noget adgangsgivende til noget videregående uddannelse, på samme niveau i øvrigt, på samme måde som i øvrigt alle mulige andre gymnasiale uddannelser, så får man også bare lige det, at man bliver faglært samtidig. Ja. Det er en enorm god uddannelse, som vi egentlig har rigtig store ambitioner om, sådan også på socioskolen på et sigt kan blive noget, som vi får flere ind på. Men det er også en uddannelse, der har været lidt svær at løbe i gang for blandt andet os. De har bedre succes med det på selv, og det er jo dejligt, fordi det er en uddannelse, der er brug for. Ja, jeg har i hvert fald hørt, de kalder det svendebrev og studenterhue på samme tid. Jamen, det er meget betegnende, det er meget rammende. Ja. Ja, så en masse uddannelse og endnu mere uddannelse, fordi du har jo sådan set været en del af det, at få fængselsbetjentuddannelsen. Er det den hedder, fængselsbetjent assistentuddannelsen? Ja, Kriminalforsorgen har 2 uddannelser, som nu ligger i Nykøbing. Den ene det er fængselsbetjentuddannelsen, og den anden er transportbetjentuddannelsen. Det er rigtigt, socioskolen har været med til at skubbe på, sammen med Jørgens Selv og Guldborgsund Kommune. Jeg synes, vi har haft et rigtig godt samarbejde i den alliance, også der, om hvordan det er, at vi ligesom kunne tegne billedet af de muligheder, det vil give at lægge de her uddannelser i Nykøbing. Ja, jeg har i hvert fald set dig udtale, at det var den der præsentation, som I gjorde, der måske gjorde det lidt, det der med, at I fik gjort klart, hvad er der for et uddannelsesmiljø i en forholdsvis lille by som Nykøbing Falster. Ja, så det der jo skete, det var, at altså, jeg ved, at Guldborgsund Kommune igennem noget tid har haft et ønske om, og kan man sige, også at få nogle af kriminalforsorgens uddannelser til området, fordi der blandt andet fordi der er mangel på fængselsbetjente på Storstrømsfængslet. Så altså, der er jo et lokalt arbejdsmarked, som mangler nogle hænder.
Der er vi jo sådan en skole, som tænker, altså hvis vi kan bidrage til at styrke det lokale uddannelsesmiljø, så vil vi jo gerne det. Fordi det, der er godt for, altså vi er jo godt nok også interesseret i, at det går godt på Lolland Falster og omegn. Og da muligheden så ligesom bød sig, fordi at der blev talt om noget udflytning og etablering af et tredje uddannelsessted, altså et nyt uddannelsessted af de her uddannelser, som Kriminalforsorgen har, så var Guldborgsund, selv fra socialskolen, relativt hurtigt, synes jeg, til sådan at få rettet en henvendelse til nogle folketingspolitikere. Vi fik lov til at komme ind for Folketingets retsudvalg, som jo, fordi Kriminalforsorgen har med Justitsministeriet at gøre, er dem, der egentlig træffer beslutningen om, eller i hvert fald indstillingen, kan man sige, til Folketinget om, hvor uddannelsen skal, hvor den her tredje uddannelse skulle ligge, eller tredje uddannelsessted skulle være. Og der fik vi så lov til at komme ind og fortælle om de muligheder, det ville give at ligge sådan en uddannelse i Nykøbing. Og den respons, vi fik, var meget positiv, og der var et af de her medlemmer af Folketingets retsudvalg, der sagde, at hvis ikke vi havde kommet lige der og havde peget på de muligheder, så havde de nok ikke selv set dem. Så jeg tænker egentlig, at det gjorde en forskel, at vi ligesom prøvede at gøre os umage sammen om at få peget på Nykøbing og de muligheder, det giver. Nykøbing er en rigtig god uddannelsesby. Der er rigtig mange muligheder, både videregående uddannelser, der er rigtig mange erhvervsuddannelser, der er alle de gymnasiale uddannelser, inklusive EUX'erne på forskellige uddannelser. Og det gør bare, at vi har et stærkt uddannelsesmiljø, en stærk fødekæde. Og så er det jo bare, altså, Lolland Falster er jo et fedt sted at være. Mm. Så hvis vi kan få flere med på den idé og se det, så tror jeg, at vi kan gøre noget. Ja, men der er et stykke vej, ikke? Fordi jeg har i hvert fald hørt nogle kritiske røster efterfølgende omkring placeringen. Ja. Jeg ved ikke, hvad dine kommentarer er til det. Jo, altså, det er da rigtigt, at det er jo ikke nogen let opgave at rekruttere. Men det var det så altså heller ikke, dengang det lå i... Det var sådan så, at Kriminalforsorgens uddannelse lå hidtil kun i Birkerød og i Mølkær ved Horsens. Og altså, de havde 16 ansøgere til Birkerød. Så det er svært at gøre det dårligere, kan man sige. Og den der fængselsbetjentuddannelse er så landet på VUC, som ligger i Bispegade. Ja. Ja. Og jeg kunne forstå på dig, at der ikke er mere involvering fra SOSU's side i den. Ikke nu. Altså nu har vi fået medvirkning til. Håber vi da, altså kan man sige, at der bliver landet en god uddannelse i byen her, der giver nogle nye muligheder for landsdelen. Og det, der så er handlet om, det er jo så at finde et sted, hvor de kunne være. Det er sådan så, at det er Kriminalforsorgen selv, der driver deres uddannelse, og det styrer de jo fuldstændig suverænt. Ja. Så hvad nu, Sten, hvis man sådan kigger frem? Har I nogle spændende ting i støbeskeen? Ja, for hunden. Altså det, jeg synes jo næsten ikke, vi har andet. Det handler selvfølgelig rigtig meget om at fortsætte alt det gode, vi gør. Når man taler meget om udvikling og så videre, så kan man jo lidt komme til at glemme, at der også bare sker rigtig meget, som vi skal huske at holde fast i. Altså alt det gode undervisning og alt det, kan man sige, vi i øvrigt laver rundt om uddannelserne, det skal vi jo ligesom huske at kæle for på en skole som vores. Men vi kan også bare se, at hvis vi skal lykkes med at reducere, altså at få flere til at gå igennem deres uddannelse, reducere frafaldet, så skal der noget mere til, end det vi har gjort hidtil. Og rigtig meget af det, som vi gør, er jo noget, vi gør i samarbejde med vores samarbejdspartnere, altså kommunerne, regionen. Inden jeg landede her i studiet, så var jeg til et møde. Vi har sådan en årlig evalueringsdag, hvor vi bor sammen med vores partnere og finder ud af, hvordan knækker vi lige nøden her. Og det er jo sådan nogle ting, altså det er jo ikke noget, bare vi gør, men noget, vi gør i samarbejde, kan man sige. Og noget af det, som vi sådan der talte om, det er det der med, hvordan er det, vi laver de gode overgange. Det er simpelthen drønsvært, det der med at få lavet de her skift. Fordi en erhvervsuddannelse er kendetegnet ved, at man går i skole, og så er man ude i praktik, og så går man i skole, og så er man ude i praktik, osv. Og det er jo en drøngod måde at lære på. Men det betyder også, at man som elev godt kan blive lidt rundtosset. Og det der med at få hjulpet eleverne godt igennem sådan et uddannelsesforløb, hvor man ovenikøbet kommer ud, jo ikke til det samme praktiksted, men til skiftende praktiksteder, og man møder forskellige lærere osv., det er faktisk ikke altid så let endda. Så det mener I har en betydning for frafaldet? Det tror vi har en betydning, og det er noget af det, vi kommer til at arbejde med. Mm-hmm. Noget andet var det, jeg nævnte med, at vi altså, er i gang med, altså nu her, dem, der har lagt vejen forbi socialskolen, vil se, at vi har haft et byggeaktivitet, der vi er blandt andet bygget til. Og hvad kan jeg sige, nu har vi fået nogle rammer, der giver nogle nye undervisningslokaler, nogle ret fede undervisningslokaler, synes vi selv. Der, hvor vi er på vej hen, det er det der med at indrette skolen, så den tager endnu mere farve af de uddannelser, vi har, altså så man kan gå ud og pille og arbejde med de ting,
sådan fagligt, som der knytter sig til uddannelse. Så endnu flere sådan demonstrationsstuer, mere, eller præcis, labs, ikke? Eller hvad kalder mere I dem der? Fagstationer, hvor man kan gå ud, men ikke nødvendigvis, det kan være en del af undervisningen, det kan være, at man går ud og arbejder med det, altså så vi får det her med det praksis, altså det her med det praksisnære, det faglige skal fylde endnu mere. Det fylder allerede meget i dag. Vores undervisere er virkelig gode til at få eleverne gjort opmærksom på, altså når de lærer det her, så er det fordi, at du skal bruge det herude. Men vi er for sådan en skole. Vi har jo ikke ældre på skærmet afsnit i sådan inden for døren. Vi bruger trods alt ikke, kan man sige, rigtige mennesker, eller, altså hverken børn eller ældre, dem vi uddanner til at arbejde, vi skal arbejde med, sådan direkte på den måde i skoleundervisningen. Og det er jo det, som der sådan, på den måde godt kan gøre det lidt svært. Altså, hvordan er det så, man lige gør, når man så kommer ud, ikke? Og får gjort den der overgang. Ja, fordi på et tidspunkt var der mange, der sådan talte om praksischokket, og der var sådan en masse teori og sådan. Ja. Er det også din opfattelse, at der kan være sådan noget involveret? Ja, det var jo for eksempel noget af det, som også kom frem i dag, at det findes stadigvæk. Mm. Altså, da vi talte med vores samarbejdspartner i kommunen og regionen, så kan vi jo høre, at der er elever, som har svært ved lige at håndtere det der skifte fra at være på skole, og så komme ud i en travl hverdag, hvor der måske ikke er så meget tid til lige at blive introduceret. Og hvis man så samtidig måske ikke har gjort så mange erfaringer på forhånd med det at arbejde med for eksempel ældre mennesker, og hvordan kommunikerer man så med dem, hvis det er, de egentlig ikke rigtig kan høre, hvad man siger, så kan man godt sige, at man har en stor opgave. Så vi skal forstå det sådan i gang med nogle strategier, alle jer, der er inden for området, i forhold til, hvordan kan vi fastholde og opnå måske en større gennemførelsesprocent? Ja, det kan man roligt sige. Ja, der mangler hænder faktisk, derude, eller hvad? Der mangler hænder derude, ikke? Og jeg vil sige, det er jo ikke bare strategier, det er jo nogle meget konkrete ting at tiltage. Mm-hmm. Altså, jeg synes, vores samarbejdspartner er meget villige til at forsøge, ikke hvad som helst, men meget for, at vi kan gøre det her. Det er selvfølgelig gjort sådan med åbne øjne, når det er, vi prøver nogle ting af, men det er vi også nødt til. Altså, vi er nødt til at prøve noget af, som sådan, altså, måske ikke har været sådan set lige før. Mm. Så hvis du nu kigger endnu et år frem, når du har været der i 4 år, hvad er du så mest stolt af? Jeg håber jo, at vi stadig ligger flot i de målinger, vi får foretaget af det, som altså, vi kan se. Hvad siger eleverne om deres uddannelse, om skolen samlet set? Og hvad er det så, at vores aftager, de siger, at det skulle også meget gerne ligge oppe i toppen og være meget tilfredsstillende set med deres øjne. Men jeg håber også, at vi har fået knækket, i endnu højere grad fået knækket koden til det her med øget gennemførsel. Det er bare simpelthen så vigtigt, både sådan for samfundet, der har brug for de her ekstra hænder derude, de dygtige faglærte, men også for den enkelte. Det er jo ikke fedt at afbryde en uddannelse, som man egentlig startede på, fordi man troede, man skulle den vej. Så det håber jeg, at vi kan se nogle flere tegn på, at vi lykkes med. Ja. Tak fordi du kom, Sten. Det var en fornøjelse. Dermed blev ugens første udsendelse slut. Du kan altid genfinde den på vores YouTube-kanal eller ved de kommende dages genudsendelser. Vi er tilbage onsdag aften kl. 22 med mere lokalnyt. Tak for nu og på gensyn.